Kaptajn, du må stoppe! Dr. Nefarious prøver at knuse systemet! Jeg gider ikke snakke mere med dig. Du har ødelagt mit liv! Jeg må ramme den rytmebombe! Sig goddag til min nye ven, Krigsmageren! Okay. Det kunne jeg så godt mærke. Sammen med de værste skurke i galaksen. Jeg kan ikke vende om nu. Jeg må bare knuse jer og komme videre, så folket på Solana kan elske mig igen. Dødens agenter, angreb! Jeg må sige, at jeg lidt fortryder det her op der dig som Ranger, halløj. Sure, come on, come on, fight.
drejede nu kæmperen mod den største held i galaksen. Jeg vil ikke lade spørge det her. Jeg gør bare, hvad der er bedst for galaksen. Det var ingenting. Jeg kunne knap nok mærke det. Jeg ville bare give dig en falsk fornemmelse af tryghed. Snop en rytmebombe, min ven. Kaptajn, du må stoppe. Dr. Nefarious prøver at knuse systemet. Jeg gider ikke snakke mere med dig. Du har ødelagt mit liv. Sig goddag til min nye ven, Rismageren. Jeg håber ikke nogen filmer det her. Det er det, jeg tænder pengene på. Ranger, halløj. Ah, jeg fik totalt ramt, hvor der gjorde jeg. Se lige på dig selv. Du arbejder sammen med de værste skurke i galaksen. Jeg kan ikke vende om nu. Jeg må bare knuse jer og komme videre, så folket på Solana kan elske mig igen. Dødens agenter, angrib! Ja, du må da være stolt af dig selv. Og skyde en helt, der står med lukkede øjne. Hjælper jeg alle med at finde nye hjem. Bedre hjem. Og så er jeg en held igen. Galaxen belønner ikke dumhed på det niveau. Selvfølgelig gør den det. Jeg er berømt. Jeg søger. Jeg vil gerne sludre videre.